Dun, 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 dun. Hvorfor skal det altså være så dårligt vejr udenfor? Tinse. Hej fru Tinse. Det er sådan lortet vejr altid. Nå, lige meget whatever. Dun, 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 dun. Vi har tabt min telefon. Jeg har tabt min telefon. Ej, der kommer en risse i skærmen. Nej, hvor den styrer sig selv. Nej, kører torden. We don't find we are mine. We don't find a way to go. We'll find. No, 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 no. Nej, okay. Hej, Ralu. Sorry, Ralu. Der er lyd i mig. Døn. Ej, hvor regner det. Det er koldt. Min dejlige giraf. Stranger, hjælp mig. Det regner.